Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu, som altid må I gerne efter et like. Hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og i dag, der er der et spørgsmål fra Simstar. Yay, kan du spille mere Pokémon? Det er det, vi gør. Tusind tak, fordi I så med. Skriv lige nogle flere spørgsmål ned i kommentarfeltet, så kan det være, at I kommer med, og jeg læser jeres spørgsmål op. Vi lavede nogle ret vilde ting. Jeg tror, vi er ved at blive sendt videre til deres hovedbase eller sådan noget. Kapitel 8. Det er der, hvor R bliver sendt hen. Okay, lad os se, hvad der sker i det her kapitel. Vi holdt os så stille, som vi kunne, og det var ret mørkt i lang tid. Men vi ville gerne finde ud af, hvor R blev sendt hen. Hey, don't we need that container too? Nah, it doesn't have the mark. Just food. That should be it then. Yep, we better get moving. Keith Norman is not a very patient guy. That's for sure. You got it? Yeah, I got it. Okay, hvad sker der her? I think they're gone. Here, let me help you. Hey, stop treating me like a Pokemon. Freedom at last. Is this some kind of storage space? It looks like a factory. I agree. But they mentioned Keith's name. Think it's their base? I'm not sure if it's their base, but we know the containers with R in them were taken to him. Now what? We look for R, and then I'll bet you we find Keith. Sounds good to me. Let's get going. Okay, der er en race til, vi måske skal have hjælp fra. Find ud af, hvor R er blevet taget hen til. Okay, hvad siger Pikachu til os? Where did the containers go? Let's follow the trail, Tim. Ja, vel ja. Nå, find ud af, hvor containeren er. Det kan vi nok godt, ikke? Oh, hvad har vi herovre? Ud fra at dømme alting, de har her, så må det her være et opbevaringsrum af en eller anden art. Hvad har vi her? Det ser ud som om, det kom fra fabrikken. Du har ret. Det ser ud som om, de har en masse forskellige ting her. Hvad har det her? Det ser ud som om, at det er en boks, som de har til R. Ja, det ser ud som om, at al R'en er blevet flyttet ud herfra allerede. Hvad er det for en knap? Det ser ud som om, at det er en plan for inspektion. Hvad? Det ville være irriterende, hvis der var et eller andet. Lad os ikke, hvis der kommer nogen. Vi skal ikke blive her for lang tid. Okay, hvad har vi her? Hvad er det for nogle ting? Det må være nogle, nogle kæder, som holder containerne på plads. Nå, er vi oppe på båden? Nej dog. Uha. Jeg tror, vi er totalt oppe på båden. Lad os håbe, der ikke kommer nogen. Hvad så? Vi har to forskellige. Er det en Alolan og normal Rattata? Grineren. What? Det er en Alolan Rattata. Hvad delen? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Og det ligner en Rattata, men den her er alligevel lidt anderledes. Rattata. Og dit råb. De gætter på, at du er en Rattata, når alt kommer til alt. Den har en lidt anderledes farve normalt, og dens krop er en lille smule anderledes. Rattata. Du er ikke helt sikker på, hvad der sker her, og du er endt op her, efter du gik rundt på båden her. Den mad, som du havde før, var meget friskere end den mad, der er her. Men du har fået en ny ven, så hvad er det bedste? Nå, men jeg gætter på, at det er godt, så. Jeg spørger lige om mændene her. Du ved ikke noget om mændene, og du er alt for travlt med at tale med din ven her, for at holde øje med dem. Rattata. Det er sjovt at hænge ud sammen med din ven her. Det er godt, I to har det godt med hinanden. Hvad med den anden, Rattata? Hvad siger den? Hey, Rattata. Tror du, du kan fortælle os lidt mere om det her sted? Rattata. Rattata. Det bedste er, det er godt. Hvad? Og jeg ser, du får en masse mad her, og du har også fået en god ny ven. Hey, vent, har vi mødt dig før? Ja, det er ham, det er grineren. Rattata, hvad? Du siger, du kom igennem her før, og du kom op igennem en elevator, eller hvad? Vi er nødt til at følge efter dem. Ja, og gutterne, de kom op igennem en elevator, så han har set dem. Okay, grineren, det er den der, jeg tror, det er den Rattata, som vi mødte på havnen, som ikke kunne finde ud af at komme op på båden. Men nu har han endelig fundet ud af, hvordan han kom op på båden. Så det griner han. Let's be careful, Tim. Okay? Yeah. Wow. Hvad? Det er et tropeskib. Hvad i alverden? Frillish.
Frill? Frill? Thank you. Is it some kind of resort? Can't be. A resort in the middle of the sea? I guess so. What else could it be? This is what's called a luxury cruise ship. Is. You think they're using a cruise ship to smuggle stuff? This is no good. If so, we need to find Keith, and quickly. Right. Okay, de smugler simpelthen varerne på et almindeligt krydstogtskib, bare fordi så kan opdage folk det. Måske der er nogen, der har set de der mænd, der gik med containeren. Lad os spørge her omkring på dækket. Ja, har du brug for noget? Passagererne på det her skib er rimelig højprofilsfolk, så gutterne her, de går rundt med bagage om natten, for at undgå, at de er alt for irriterende. Jeg har set mænd gå rundt med forskellige bagage. Har du set nogen gå igennem her? Ja, jeg så dem gå forbi. De gik mod loungen. Loungen? Ja, kan du se de to døre på den anden side af de her stolper? Gå igennem der, så kan du gå direkte til højre. Tusind mange gange tak. Sådan. Lad os snakke med Lapras. Der er et show ved poolen, og du skal også performe. Hvad skal du performe? Det er i morgen, og jeg tror ikke, vi vil være i stand til at se det så. Men held og lykke. Hvad med den her? Frillish. Og det er stort og forvirrende det her sted, så du bliver ofte du kan ofte ikke finde vej. Så du kan ikke finde vej, bliver driksende, så ikke du nok varme, mens du går rundt. Og så serverer du ikke nogen varme drikke. Det er stort nok sted til, at du kan fare vild, selvom du arbejder her med. Hvad sker der for de der chinoer? Det er altid super rent her, og det er sjovt at være her. Så du er ofte på skibet her. Chino! Og du har været her en masse gange. Selv endda, da du var en min chino. Jeg er så chilu. Har du det ikke lidt varmt, når du har alt det tøj på? Spørger hun om også. Jeg blev fortalt, at der var en speciel selektion, hvis du skal ombord på den her båd. Og så almindelig pøbel ikke kan komme på. tog jeg fejl, for du er kommet på åbenbart. Hvad? Vil du have problemer eller hvad, dame? Pikachu, slap lige af. Mænd med bagage? Nej, det kan jeg ikke huske noget om. Sinuerne bag ved din partner? Ja, det er de. Jeg er glad for, at du kunne sige det. Er de ikke søde? Vi har endda vundet et par Pokémon-konkurrencer før. Så deres... hvad hedder fur på dansk? Hvorfor kan jeg ikke huske det? Deres hår er mega fluffy og dejlige, hva? Har du problemer med mine hår? Min pels? Har du et problem med min pels eller noget, Tim? Jeg sagde ikke noget. Undskyld. Det er sjovt, når man bare ikke kan huske et ord, som er helt normalt. Nu skal jeg søge efter R. Lad os gå hen til loungen. Nå, det vil han allerede nu. Nå, jamen, så går vi da bare ind til loungen. Det kan også være, at vi skal til at spørge dem om flere ting, hvis vi ikke gør det med det samme. Vi er enige om det herinde, ikke? Så det her, det er loungen. Loungeområdet. Loungen er meningen, at det skal være lige fremme, ikke? Jo, lad os gå lige frem. Kan vi gå ind i alle de her døre? Wow, det kan godt være, at det her det bliver et kæmpe mysterie. Det virker ikke som om, der er noget her. Aha, okay. Så må vi se, hvad der er herinde. Det er totalt Titanic-agtigt, det her. Jeg håber ikke, vi rammer et isbjerg. Oh wow, this is impressive. Everything is super luxurious. Det er mega luksussted, ja. Siger du. Hvad så, mand? Hey, loungen er mega stor. Jeg elsker det. Det er meget nemt at slappe af her. Jeg har måske lige set nogle af de mennesker der gik med bagage. Og de er lige gået op ad trappen bag ved mig. Tusind tak. Okay, lad os smutte efter dem. Så jeg tror ikke, vi har spurgt alle sammen om alt det. Welcome. Velkommen til. Vi har en masse forskellige drikke her. Og vi har også snacks og lette måltider. Og Frillis, de går rundt med alting, du køber her.
De serverer det i loungen, og så vil de også tage det ud til dækket eller op til dit rum, hvis det er. Og det lyder nice. Kan du lige give mig noget kaffe? Har du tænkt dig at bestille noget? Vi er lige i gang med at få undersøge noget. Okay, okay. Okay, lad os finde ud af, hvor tingene tog kom hen. Hvad med frillisene? Åh, ja. Der er to forskellige slags frillis. Ups, det var... Det kan være, vi lige skulle læse det, men det skal I også lige have med. Hvis du gerne vil bestille noget, så skal du give en ordre til en af de der frillis, der har et bræt. Frillisene, som ikke har noget bræt, de her hjælper... Dem, altså de betalende med deres bagage. Okay. Okay, så der er to forskellige slags frillis. Frill? Det er sådan en... Okay, jeg trykker bare forbi det her. Så det der, det er sådan en, man bestiller ting ved. Men, ups. Kan jeg ikke tale med hende? Det kan jeg nok ikke. Oh, hvad sker der her? Croc? Oh, wow. Og Ninetales og alt muligt. What? Bodyguards? Krokker. Okay, griner han sted. Ah, hvad? Krok! Vi er ikke tillader at gå ind. Og oh, kom så. Lad være med at være så sure. Vi vil bare lige kigge ind. Krok! Okay, vi skal nok gå nu. Men kan vi lige spørge dig om nogle ting? Så I to gutter, som bar på noget bagage, så kom den her vej. Krok, krok. De gik indenfor, så må ære være på forbi den her dør. Ja, det må det. Krok, krok. Kom ud herfra. Okay. Kom så, Tim. Lad os komme ud herfra nu. For nu. Okay. Krokorok guards are trouble. But if the lounge is where R went, then that's the room we need to investigate. So you and I need to find a way in. Ja, vel. Lad os komme ind til rummet, hvor Krokorok... Okay. Okay, de vil simpelthen ikke noget. Jeg kan ikke snakke med ham, der er manden, vel? Ej, der er fuldstændig lukket af her. Okay. Jeg tror, vi skal have en eller anden billet for at komme derind, virker det som om. Der er Ninetales. Cool. Har luksuspels. De er ikke så store, som jeg troede, de ville være i virkeligheden. Cute. Den siger, at normalt lever i et sted, der ligner det her skib. Men skibet her har mere plads, så den kan godt lide det her. Okay, det er godt. Hey, så du, eller har du brug for noget? Jeg kommer her fra tid til anden, fordi Ninetales godt kan lide det her sted. Der er så meget plads. Okay. Og ikke så vigtigt, det de havde at sige, hva'? Nå, gætter på, at vi skal få fat i en eller anden billet for at snige os derind. Skal vi skal hjælpe en eller anden? Hey, Tim! What? Amelia. What are you doing here? I'm here for work. Apparently, watching the parade from this ship is popular among celebrities. But what brought you guys here? We're still on the trail of Keith. The clues led us here. Huh? But what would Keith have to do with this cruise? We don't know for sure, but he must be on the ship at least. We do know that he's smuggling R. Oh no! If that stuff gets out into the world, it'll be a disaster! You've gotta let me help you find Keith, all right? I appreciate that, but I can help you gather information, since I'm a reporter. Maybe she's right. Yeah, we could probably use her help. Pikachu! I'd rather not get her involved in this either, but we could use some help. Okay. We're counting on you, Amelia. Okay, vi får hjælp fra Emilia nu. Du leder efter Keith, okay? Er der noget, du gerne vil vide? Det her er et af de mest luksuriøse skibe i hele verden. Det hedder SS Prime Treasure. Jeg havde ikke regnet med, at de ville bruge det her skib til at smule ting. Ved du, hvor skibet er på vej hen? Det ved jeg ikke desværre. Det her skib rejser åbenbart over hele verden. Og destinationerne bliver bestemt efter når passagererne spørger om et sted. Vi har infiltreret... Hvorfor er du her egentlig, Tim? Vi har infiltreret R's fabrik, og vi har sniget os på en af containerne, som de sendte afsted. Og så kom den vi ombord her på. Og hvordan kunne du gøre noget sådan noget uden at tænke dig om? Jeg er glad for, at du er kommet sikkert herhen dog. Rummet i bagenden af den anden sal, det har jeg ikke engang opdaget. Er det der, hvor de taget R hen? Ja, men der er desværre nogle Krokoroks der, så vi kan ikke komme ind. Det er godt, at du var i stand til at finde ud af, hvor R var på vej hen. Men rummet er beskyttet. Lad os se. Er det her den her Krokorok, du snakker om? Ja, det er det præcis de Pokémon, vi så. Så jeg ved ikke sikkert, at du havde et Pokédex, Emilia. Det er faktisk en samling af mine egne noter. Jeg skriver alt ned, der måske vil være godt, når jeg får en chance for det. Og jeg skriver dem også ned i Pokédexet. Vent, har du lavet alt det her med din egen hånd? Det er meget utroligt, Emilia. Lad os se. Undskyld.
Men dine elektriske angreb vil ikke gøre noget på Krokorok, så Pikachu har en stor udfordring, hvis den skal kæmpe mod Krokoroks. Nå, okay, men det er jo godt nok ærgerligt. Vil du måske være i stand til at finde ud af en lille smule mere om det rum, hvad det rum bliver brugt til? Der er en avis på det her båd, og den har faktisk en skedulering af alle de ting, der kommer til at ske på skibet. Okay, det skal vi finde, den avis. Det vil måske hjælpe os. Lad os lige se, om vi kan finde den. Eller vi har fundet den. Okay, lad os se. Eventerne i rummet er det store skatteshow. Wow, det er et meget imponerende navn. Hvad for et show er det? Okay. Maiko og jeg arbejder separat den her gang. Jeg skal dække skibet her, og jeg er næsten færdig dog. Der er kun én ting tilbage, og det er et interview. Et interview med hvem? Først så skal jeg interviewe den store kok, som hedder Mr. Gino Farina. Hvad? Du mener den Gino Farina? Kender du ham, Pikachu? Ja, selvfølgelig gør jeg. Han er en stor kok. Han har en restaurant i Rhyme By også. Han er meget populær, og jeg kan aldrig nogensinde få en reservation på hans restaurant. Han er åbenbart en ven af Mr. Graham, og det er derfor, jeg har været i stand til at få et specielt interview med ham. Så Mr. Graham er også på min bord? Ja, han var sød nok for at komme forbi med mig. Hvad er det for et show, det her? Jeg ved desværre ikke noget om det. Undskyld, ingen problem. Takket være dig, så kender jeg navnet på showet nu. Jeg skal nok spørge, om der er nogen, der ved om noget om showet. Held og lykke. Når jeg er færdig med interviewet, så vil jeg komme forbi og hjælpe dig med showet her, eller finde ud af, hvad der er mere om showet. Ja, det vil jeg gerne. Det vil jeg sige tak til. Okay, vi ses rundt omkring. Når jeg er færdig med interviewet og sådan noget, så skal jeg nok møde. Så mødes jeg med dig her. Og I burde også se det her, faktisk. Det her, det er et sted, hvor I kan bestille drinks. Hvis du giver det til Frillis, så vil de hente noget, som du har spurgt om. Okay, hvad jeg skal bruge det til? Jeg tror, det er bedst, at I to lige tager en lille pause. Selv hvis det bare er for et lille stykke øjeblik. Tusind tak. Wow, du er virkelig sød. Når vi er færdige med at få fat i vidneudsagn, så lad os få noget kaffe, Tim. Okay. Så vi har fået alt muligt snart. Der er delt med mange, der snakker her. Find ud af mere om showet. Lad os lige trykke case notesene. Lad os finde ud om showet. The best clue we have so far is the show that's supposed to be held in that room. Let's find out more about it. Lad os finde ud af mere omkring showet. Yes. Lad os spørge her rundt omkring i loungen. Jeg føler lidt, at jeg skal over snakke med nogen af dem her. Jeg ved ikke lige hvorfor. Hey, er det her skib ikke underligt? Det er det perfekte sted at bruge tid med min kæreste. Det er en elegant oplevelse. Jeg elsker det her sted. Og showet. Min kæreste vil gerne se det, så jeg prøvede at få billetter, men da vi bookede vores reservation. Men selv da, så fik jeg ikke sæder til det. Hvis der er nogen, der vil give deres billet væk, så vil jeg betale alt, hvad de ville, eller alt, hvad de havde for at få billetten. Og min kæreste har givet mig billetter til det her sted. Det er min første gang, jeg er på et krydstogt. Jeg fortalte min kæreste, at jeg gerne ville se det, men jeg kunne desværre ikke få billetter. Okay, de vidste ikke så meget. De kunne ikke få billetter, nemlig. Okay, der kan vi bare ikke lige komme ind. Hey, hvad så? Jeg elsker det her skib. Der er et show på det her skib. Det vidste jeg ikke engang. What? You didn't know, man? Og så, det må være et ret vildt show, især når skibets navn har en del af titlen. Jeg vil gerne se det. Måske skulle jeg spørge min datter. What? They don't know. De ved ikke noget om deres skib, but... Welcome. Velkommen til, dog. Det ser ud som, der er et show. Showet er nærmest en tradition på den her båd. Dem, der bor her, de er irriteret over, at de ikke kan få sæder til showet. Men jeg har aldrig hørt om nogen, som faktisk har set showet. Okay, what? Det må være meget eksklusivt. Eller også er der ikke noget show. Jeg ved ikke noget omkring det show. Jeg vil gerne være interesseret i at komme hen og se det, dog. Wow, det kan være, at det her show ikke eksisterer. Seriøst? Jeg tror ikke, der er nogen, der har set det der show der. Lad os gå hen og tale med folk på dækket. Det kan være, at vi kan gå igennem den exit, der er på ved caféen. What in the world? Det der show eksisterer slet ikke. Det er sådan et skalkeskjul for, at de kan lave hemmelige ting. Okay, vi kan nok gå ud her. Vi skal lige huske, hvor delen man kommer ud henne. Så vi smutter ud. Vi skal snakke med folk ude udenfor. Who would have thought that we'd run into Amelia on this ship? You know what? That's called destiny.
Hvad taler du om? Come on, don't act so nonchalant. You're enjoying this, I know. Don't worry, I understand. Åh, ja, jeg synes Pikachu, han har gennemskuddet, at Tim er lidt forelsket, måske i Emilia, eller synes hun er lidt sød i hvert fald. Kan vi ikke gå mere om? Ej, okay. Okay, så vi skal ud og snakke med folk udenfor, om der er nogen, der overhovedet har været med til deres show. Men det tror jeg ikke, der er. Måske hende er den meget, meget luksuriøse dernede bagved. Og jeg vidste ikke, der var sådan en show. Undskyld, jeg ved desværre ikke meget om det. Jeg er ikke virkelig interesseret i de events, som er på skibet dog. Hende hernede, som har kassen, ikke også? Hun må vide noget. Kan jeg hjælpe dig? Åh, du mener det show? Nej, jeg ved desværre ikke noget om det. Nå, hun vidste intet. Fedt. Intet overhovedet. Det kan være, at Pokémonerne ved noget. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg kan ikke sige, at jeg har hørt om det. Jeg er ikke en stor fan af shows alligevel. Bare sidde stille og kigge. Det er altså ikke lige min ting. What in the world, man? Kan jeg hjælpe dig? Jeg hørte et show, du kun kan se på det her skib. Jeg er en lille smule nysgerrig, men de siger, at billetterne er umulige at komme, få fat på. Jeg har virkelig prøvet at få fat på en. Okay, de er der. Det eksisterer ikke, det her show. Jeg hører, at billetterne umulige er helt udsolgt. Men der er andre events på båden. Det kan være, du skal kigge på dem. Men lidt. Kan man egentlig, hvad siger du egentlig, hvis man bare trykker igennem det her op? Der er ikke noget der. Seriøst. Showet? Jeg vidste ikke, de havde sådan en show. Jeg ville gerne se det. Okay, ham der, han ved intet. Intet! Hvad skal det her? Kør! Nå, Lapras ved heller ikke noget. Frillis? Frillis ved heller ikke noget. Hvad ved du noget? Tænk et flashy navn. Jeg har ikke hørt noget om det her show. Seriøst, det der show, det eksisterer ikke. Det er, de sidder inde bag ved, og så tjener de penge og finder ud af, hvordan de får det der ære rundt. Og det er mærkeligt, at der ikke er nogen, der har fået fat i billetter, og heller ikke kender til showet. Vi er nødt til at tænke over det her. Lad os finde noget kaffe. Vi kan bestille en kaffe her. Lad os finde en Frillish. Der er en normal Frillish derovre. Vent lidt. Lad os lige tale med den. Den siger, at hvis vi skal bestille drik, så skal vi snakke med en anden Frillish. Vent lidt. Den gør jo de der mærkelige ting. Bum. Vi går lige hurtigt forbi det her, fordi det er ikke så vigtigt. Nej, okay. Vi kunne ikke spørge den om nogle vigtige ting. Det var lidt det, jeg håbede, vi kunne. Hvad er der herovre? Der står en dude her også. Det er et utroligt navn, ikke? Jeg har prøvet at finde nogle billetter, men jeg kan desværre ikke få fat i nogen. Okay, han kan heller ikke noget. Kan intet. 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 Ingen ved noget som helst. Overhovedet. Der er også folk heroppe. What? Der er dyrt over det hele. Ham der kan jeg slet ikke tale med, eller hvad? Men han vil gerne gå med mig. Hey, hvad så? Jeg smutter lige herned. Og så går jeg ind og bestiller finder en Frillis, og bestiller vi noget kaffe. Men det gør vi i næste afsnit. Tusind tak, fordi jeg har set med, som altid, efter et like. Hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg glad. Det er det, Detective Pikachu. Kan jeg gøre sådan her? Ja, det kan jeg godt. Det er Detective Pikachu. Og ja, vi ses. Og husk at skrive nogle spørgsmål. Hej.